Over Roskilde svæver et tørlagt vandtårn som en forladt ufo. Det står med sin mange tons beton med fødderne plantet i svømmehallens vand og bare venter. Vandtårnet blev bygget i 1960'erne som et visionært projekt med en svømmehal under tårnet og en restaurant på toppen. Siden er svømmehallen blevet udvidet, imens vandtanken er blevet tømt og restauranten lukket. Vi drømmer om igen at fylde vandtårnet med nyt liv og aktivitet. Jeg hedder Stine. Jeg er en del af projektgruppen Vandtårnet. Der er 168 trin til toppen, så det betyder, at man her kan komme lidt på afstand af det hele og rent bogstaveligt talt se verden i et nyt perspektiv. Og i en tid med kriser, hvor der er flere og flere, der faktisk ikke tror, at fremtiden bliver bedre, så synes vi, at det er lige præcis det, vi nogle gange kunne have brug for. At se verden i et nyt perspektiv. Og blandt andet derfor drømmer vi om, at vandtårnet skal være et fyrtårn for nye, håbefulde fortællinger om en bæredygtig fremtid. Jeg hedder Gunilla. Jeg er optaget af, hvordan vi kan bruge vandtårnet til at skabe fællesskaber, der både er folkelige og faglige. Vandtårnet rummer en helt unik mulighed for at blive et markant mødested, hvor vi sammen kan løfte blikket mod det store perspektiv, og samtidig finde ro til at lytte til os selv og til hinanden. Hej, jeg hedder Katrine, og jeg er også en del af vandtårnsgruppen. Og vi drømmer om at skabe liv i det her helt særlige køkken igen, og det kræver noget vand. Vi drømmer om at skabe et inkluderende arbejdsfællesskab, hvor professionelle køkkenfolk arbejder sammen med lokale, frivillige medværter og madentusiaster om at fremstille og servere enkle, smukke og bæredygtige retter. Vi afholdt et åbent husarrangement i slutningen af september, og vi oplevede en overvældende interesse for, at stedet igen åbner. Og bygningen igen kom til live. Og bygningen er fantastisk. Den rummer et helt utroligt potentiale. Alene tanken rummede i sin tid 6 millioner liter vand. Nu er de tomme, og kan på sigt bruges til alt muligt. Men for overhovedet at komme i gang og tage de første skridt og få liv og aktivitet i huset, er vi nødt til at få tilsluttet vand, varme og sanitet. Og til det har vi brug for jeres hjælp. Vil du danne Rikke i vandet? Vil du være med til at skabe en stor å af mange bække små? Eller gøre vores udfordringer til det rene vand? Sammen kan vi skabe en bølge. Woo!